skal. Ved du, hvad jeg har lyst til? Hvad? Rollespil. Ej, det gider jeg simpelthen ikke. Ej, please, så kunne jeg jo være ham der Pelle Venegård. Ej, jeg kan da ikke gøre det med en eller anden, som har rendt nøgen rundt i Pelle Robren. Ej, men hvad nu, hvis jeg vælger en anden, så? Okay, men altså, så skal du også være ham der, den store, der er utro. Ah, Bill Clinton, han er også god. Nej, ikke ham. Altså ham der guvernøren. Arnold Schwarzenegger, han er over 60. Ja, og altså, og så skal du bare sådan komme ind til mig sådan helt robotagtigt, ikke? Mens du råber et eller andet. Åh, oh, the governor. Åh, oh, lige inden du hopper op på mig, så opdager du nabokonen igennem vinduet, ikke? Og så farer du bare sådan pludselig op og siger, I'll be back. Og så skynder du dig ind ved siden af for at knalde naboen, som du så får et barn med senere, ikke? Og så kommer du pludselig tilbage ind til mig og sparker døren op og skriger, åh, oh, I am the sperminator. Åh. Oh. Og jeg er bare sådan, nej, nej, nej. Og du er bare sådan, I am coming. Og så begynder du bare sådan at knalde mig på en eller anden klam, utro robot-guvernør-agtig måde, ikke? Skat, jeg bliver altså lige nødt til at gå ud i haven og se, om jeg husker at lægge net over jordbærne. Det sorte ur.